Hvad er det for en slags hat? En, prøv at høre, det er en pirathat. Kan du sige det? Pirathat. Ja, og den hører til i hattebutikken. Hvad for den tager du nu? Ej, man skal lige sige, hvad er det for en slags kage? Er det en muffin? Er det ikke en lavkage? Mm. Og hvad har du der? Er det noget, man... Skal man lave? Det er et musikinstrument. Det er et musikinstrument. Det er bare på din. Det er på min. Det er jo en tuba. Det er en gube. Ja. Yeah.